Vi er kommet til, at nu skal vi bruge Rosulgari i en overtagelse fra en anden teknik. Så det jeg gør nu, det er at slå massen af Rosulgari, ligesom før. Det er så i første omgang. Så det, der sker, det er, når vi prøver at lade bare det. Det er, jeg skal prøve at rulle ham. Så jeg går ind i ham med kroppen, og så fortsætter man egentlig igen. Det er til, så man får slå grebet her. Jeg kan ikke stå her, nu skal du holde fast, og bare trække hånden til mig. Det kræver ligesom, at jeg har noget at holde kontra med. Og det, jeg har at holde kontra med her, det er, når jeg får kroppen herind, så kan jeg trække den fri. Fordi så har jeg ligesom noget, der stopper hans bevægelse her, plus jeg bliver stærk. Og den bevægelse her kan jeg skal udnytte til noget luft. Okay. Skal det være bedst, okay. Så jeg slår massen af Kodegeisen, går ind i og trækker fri ved at bruge kroppen og rasen. Det er også det, starter med. Knæet her, jeg bruger, det er sådan en slags asemi, hvor jeg prøver, at det skal gøre lidt ondt dernede. Og så går jeg igen og trækker derovre til. Og som I så lige før, hvis man trækker jer til, så kommer den altså ret hurtigt til mig. Så lige prøver jeg at læse. Så herfra. Okay. Det prøver vi lige. Vær så god.